Og vi tror på, at det er vigtigt i alle brancher, men måske primært i brugtbils- eller i autosektoren, og få startet en proces og foretage nogle bevidste valg om, hvad man vil. Og når jeg siger specielt autosektoren, så er det fordi, der er så store udfordringer på vej. Der sker så mange ændringer. Så vi tror på, at det er vigtigt, at man som ejer i den branche begynder at træffe nogle valg. Og det kan være mange forskellige valg. Man kan vælge ikke at gøre noget. Man kan vælge at gøre det og meget radikalt. Men vi tror på, at det er rigtig vigtigt at træffe nogle valg. Så tror vi også, det er vigtigt, punkt 2, at man har de rigtige rådgivere i processen, og man kommer bredt ud. Det sikrer, at vores erfaring i hvert fald, at det sikrer den bedste pris, og det sikrer den mest gnidningsfrie proces. Og når vi taler proces, jamen så tror vi også på, at det er vigtigt, at du har styr på din forretning. Du har det, vi kunne kalde populært orden i penalhuset. Og orden i penalhuset vil sige, at du kan fremlægge den dokumentation, som er vigtig, den dag du står med den potentielle køber. Og der ikke kommer nogle ubehagelige overraskelser. Det er altid lettest at få den rigtige pris, når du har været åben og ærlig lige fra start.